Og I kender godt mig, ikke? Han hedder Christian. Ja, ham der har. Det er jo mig, der ejer den kanal her. Han er min lillebror. Vi kan prøve at søge På Andrew Williamson. Ja, og så kan I prøve at kigge videre på min video, som jeg lavede i forgårs sammen med Silas. Det er fra min skole. Vi lavede en video om, at vi slog hinanden, vi sparkede hinanden. Og vi var hans søster var hen og filmede det, og så lavede hun det på YouTube. Så jeg lige skulle prøve at søge på det, der hedder Silas Slås. Og det kan I bare prøve at søge. Ja, hvis I vil. I kan også ellers se det her, hvis I vil. Jeg ved ikke, om den kommer frem, men jeg håber, at den kommer frem. Jeg håber det mega meget. Så I kan prøve at se min nye FBI-bil. Den har jeg set.